Hej Al. Du er lige skør indgang til det her. Vi vil i dag gøre noget lidt specielt. Prøv et lille forsøg med flyde eller synke. Hvor vi vil lige finde nogle ting, måske ude i naturen, tage med hjem, og så er sådan en container-akvarie ting. Og vi kan prøve at se, om tingene de flyder eller synker. Så vi se, om vi kan finde nogle ting. Nej, så skal man gætte. Og så skal man gætte det rigtigt, og så kan man prøve det. Ja. Så det er simpelthen det, vi prøver, og så spiser vi sne også. Og vi har faktisk allerede fundet en ting derhjemme. Hvad var det, vi fandt? En kartoffel. En kartoffel. Det kan være meget sjovt at se, om den flyder eller synker. Det er jo meget sjovt. Så det finder vi ud. Og så prøver vi at gå hen. Jeg tror, at kartoffelen den synker. Okay, det må vi lige se. Hvad tror du, at kartoffelen gør? Det er spændende. Det er det, vi skal finde ud af. Det er et naturforsøg. Så er vi kommet til noget naturligt. Eller har lige brækket en pind. Men så den vil vi... Med min knæ har jeg. Med min knæ, altså bare... Sådan. Okay. Så vi tager den her med hjem, blandt andet. Og så ser vi også, om den synker eller flyder. Og det finder vi ud af det. Sten. Er der nok et andet sted? Er der nok? Så må vi se sådan et smiley-hus. Hvor ser der gamle støvsvamme her? Støvsvamme. Der er også nogle herovre. Oh my god. Og det er stille, jeg gør. Eller så. De er meget sjove, nogle store sådan. Sjov, sjov. Vi prøver lige at lede lidt mere her. Det er sådan et kaotisk sted med hamle hus. Her. Ui. De holder jo godt igennem... igennem sneen og vinteren, ikke? Der er det er som en sprayer. Det er sådan, at den spreder sine sporer. Så laver man en masse nye svampe. Super! Det er faktisk kun... Au! Det er til kun at være store svampe her. Og så har vi heksesæk... hvad er det nu hed? 99 arter. Ella, hold op, hvor du støver. Hvor du støver. Hov, vi skulle gemme pinden. Jeg har pinden. Find den. Ah, værsgo. Er der andre ting her, vi kan bruge? Jeg tror, vi skal lige herover, ikke? Fordi der var noget græntræ under mærke. Så vi prøver at se, om vi kan finde en grænkål. Og så kigger vi lidt her. Der er en grøn gulv lige der. Så tager jeg simpelthen den her. Bing bong bing. Der var lige flere nu. Godt lavet. Super! Det var faktisk to gode ting. Og så havde vi en kartoffel også. Rigtig god igen. Så har vi tre. Har vi tre ting, ja. Måske vi skulle finde en... en sten også, måske. Her, der er en sten herovre. Du kan prøve at tage en sten herovre. Der er nogle sten omme bagved den her kæmpe store sten. Du kan tage en sten der. Der omme bagved. Der er godt lav her på. Lav. Det er en slags svamp. Den er fin. Der er en sten også. Okay. Der kunne vi mere. Vil du have lidt blade? Altså sådan nogle lille blade. Vi gør det? Ja. Prøv at tage nogen derovre. Der. Mm. Wow. Kan du komme derind? Nu er du kommet skade. Au. Ja. Så. Min ryg kan gøre det her. Okay.
Helt perfekt. Måske ind i naturen. Og du har blære. Det er fint. Så kan vi lige sortere lidt derhjemme. Ja, det er to ting. Vi har, eller har, fundet et fint stykke is. Den ligger der. Den prøver vi også lige at se. Ja, den er stadig på. Åh ja. Så siger du græs, måske skal prøve noget græs? Ja. Så lige tager sådan en lille bunge. Så fedt. Og vi har alle mulige ravs. Det er super. Er der andet? Jeg tror, det kunne være, at vi havde grønkålen. Kartoflen derhjemme. Det er snart ikke. Vi havde en græn. Så. Så er vi tilbage. Vi kan godt se os. Ej, lige mig. Vi havde kartoffel. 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 Jeg har lige en hurtig ting, vi lige skal prøve. Fordi vi har taget et stykke is med ind, som vi har fundet, ikke også? Ja. Det var her. Vi skal jo lige, du skal lige gætte, hvad du tror, den gør, det her stykke is. Hvad tror du, den gør i sink og float? Eller falde til bunden, eller flyde ovenpå? Hvad tror du, den gør? Falde til bunden. Tror du, den falder til bunden? Ja. Så tager du den og prøver at lægge den op i. Nej, den flyder. Den flyder? Kan man se det, kamera? Den er her oppe i toppen i hvert fald. Den flyder simpelthen. Okay. Er det lige en lille græs? Det er det ikke. Så har tegnet sådan noget is i hvert fald. Så fandt vi ud af det. Den flyder. Skal vi tage den op igen? Så? Vil du tage den op og lægge den op igen? Nej, man kan også bare lade den blive. Skal man lade den blive? Okay. Hvilken næste ting skal vi så tage? Og se. Der er også kartoflen. Græs. Skal vi tage lidt græs? Okay. Hvad tror du, græsset gør? Flyder. Det tror jeg også, det gør. Ja. Skal vi prøve at putte noget i? Ja. Endnu sag! Se, det flyder! Det flyder, ja. Det var rigtigt. Der er et, der synger. Ja, det var lige lidt, der sang. Så du går nok. Hvad har vi tilbage? Vi har... pind og grønkål, kartoffel og blad og stik. Jeg synes, vi skal tage kartoflen. Ja. Hvad tror du, kartoflen den gør? Tror den synker. Prøv at putte den. Bum! Den var nede på bunden. Se den lille sukkertoffel. Lidt sukkertoffel på bunden. Fedt. Måske skal vi tage bladene. Måske kan vi tage bladene, ja. Så vi finde nogle pæne blade. Så der er nogle andet. Blade her. Hvad tror du, de gør? Flyder. Det tror jeg også. Jeg tror det. Der er mange ting med derfor. Oh. Det var lige et enkelt blad, der lige røg til bunden. Og her oven på kartoflen. Oven på kartoflen. Kan du nu se noget her? Den er ikke så tydelig. Men der ligger en kartoffel og et enkelt blad nede på bunden. Det var da mærkeligt, at den ene den slank. Den anden er det ikke. Der er ikke mere blad, der er tyk. Det var meget forskelligt måske med bladene. Det er ikke så at vide. Så kan vi tage... hvad skal vi tage? Grønkålen eller... pinden eller sten. Hvad tror du, den gør, grænkommeren? Sukker. Prøv at putte den. What? Den flyder. Sejt. Mange af de tingene, der sådan flyder, går ned. Den flyder, men det er også sådan, den er tung, ikke også? Så man, altså, man kan mærke, at den... der er noget god scene. Så flyder den lige ovenpå. Det er ret sejt. Okay, skal vi ikke tage den her? Hvad tror du, den gør? Synker. Den synker helt sikkert. Bunk. Bunk. Det var stenen. Så har vi sådan set kun én ting tilbage, ja. Pinden. Den store pind. Altså lige børsten. Hvad tror du, den gør? Synker. Kan den være der ikke, på den? Kan den sgu ikke. Kan den ikke? Prøv. Godt nytår! Det er, vi tager det her stykke. Hvad tror du, den gør? Synker. Prøv at putte den i. What? Den flyder også ovenpå. Super fit, man.
Jeg håber, I kunne se noget her igennem vores smuskede. Ja. Men den der, den flyder helt ovenpå. Og det gør den jo simpelthen, og det træstammer, de kan også flyde. Kæmpe store træer, de kan også flyde på vandet. Uanset hvor store de er. Sådan er det. Og grankoglen der. Og isen. Vi gætter jo kun... Gætter vi kun rigtigt på de to der, eller hvad? Og græs og bladene. Nå, græs og bladene, ja. Ja, bladene de snød lidt, fordi der var nogen af dem, der sank, og så nogen, der blev ovenpå. Det var sådan lidt forskelligt. Så det var lige sjovt at lave sådan en lille forsøg, var det ikke? Flyder også. Sådan det bare. Så det var lige en ting, men vi har ikke prøvet at lave forsøg og sådan noget før. Du mærker lige kartoflen. Jeg prøver lige at gøre det. Så det var jo... Det var det. Det er jo spændende. Skal jeg lige rulle op? Så kan du ikke... Vil lige huske at sige tak for det. Tak for det. Tak for det. Bye bye. Farvel.